Her kommer nogle af mine tanker om uddannelse. Jeg mener, vi skal væk fra kontrollen, og vi skal væk fra at ville måle og veje, for vi er ikke robotter. Vi skal dannes og opbygges. Vi skal lære at samarbejde og indgå i grupper, lære at forstå andre mennesker og motivere andre mennesker. Vi skal ikke kun lære udenad, hvad der står i historiebøgerne på side 5 og bestå en masse tests. Nej, vi skal ture og tænke langt større. Opfinderne af fremtidens verden, ja, de drives ikke gennem kontrol, men gennem lyst og nysgerrighed i et miljø, som de trives i. Jeg drømmer om, at mine børn de kommer til at leve og gå i en folkeskole, hvor kammeratskab og fællesskab igen er i fokus, ligesom matematik og fysik. De skal være hele mennesker. Jeg mener, at mine børn de skal lære at regne. Selvfølgelig skal de det. Men de skal også lære at reflektere over tingene. De skal lære at formidle. Og frem for alt, så skal de også kunne sætte tingene i perspektiv. Jeg håber, at vores børn de lærer, at der er mange måder at se verden på, og at man også kan lære noget af det. For mig er det vigtigt, at børnene hænger sammen, både fysisk og psykisk. Det er utroligt spændende at tænke lidt i en helhedsskole, hvor børnene de får en sammenhængende hverdag. Hvor de både lærer at spise sundt, og hvor de har mulighed for at dyrke idræt hver dag. Børnene de skal lære at være bevidste om sig selv, men også om andre. Kunne vi ikke arbejde lidt på at tænke lidt i at lave en helhedsskole, hvor vi i sidste ende får hele mennesker ud? For vi er, og vi vil altid være meget mere end bare robotter.